Hej og velkommen til Breinholt og Re Leasing. I dag så skal vi se mere på Range Rover 5.0 Autobiography. I dag har vi taget vores lidt mindre beskedne Range Rover med. Det er altså en 5.0 liters V8 Supercharged. Det vil altså sige, at den har 510 hestekræfter. 510 hestekræfter på den her størrelse. Det er altså ret imponerende. 0-100 klarer den på lige omkring de her 5,4 sekunder. Det er ret hurtigt, vil jeg sige, af sådan en type bil her. Men som I kan se, så er det her jo, den er fra 2013, for lige at nævne det. Det er jo en af de første, der kom efter den gamle Vogue, som var lidt mere firkantet i det i formerne, og den havde ikke lige så, kan man sige, designet med sig, synes jeg i hvert fald. Hvor det her, det er en helt, helt anden bil. Fuldstændig ny bil, bygget af aluminium, så den ikke er lige så tung, som nogle af de gamle Range Rover var. Udover det, jamen, så har den her jo rigtig, rigtig, rigtig meget udstyr. Og lad os starte om bagved, så lad os hoppe derom. Når vi bevæger os om bag ved bilen, jamen så er det altså ikke pladsmæssigt, du kommer til at mangle, hvis du kommer til at købe sådan en Range Rover her. For det første, så har du din helt egen sædebænk hernede, som kan i hvert fald holde til en 70 kilo. Og så kan man jo sidde og nyde udsigten, når man for eksempel sidder ude på Tisvilde Strand og nyder en is eller noget lignende. Om bagved her, der er der jo også nogle smarte sæder her. Det er jo, hvis konen hun har købt lidt for meget tøj i Ilum og skal bruge lidt mere plads. Men så er det altså ikke særlig handigt at stå med et skørt, der er cirka hertil, kravle ind herind i bagagerummet og lægge sæderne ned. Det er altså ikke, det er ikke holdbart, hvis man er kvinde. Så derfor så er der bygget de her knapper til bare at kunne lægge ned. Det er bare nemt. Det er nemt. Altså livsstilen med Range Rover er bare nemt. Så derfor så synes jeg, vi skal bevæge os indenfor, fordi det er også en god historie. Det er også et godt salgsargument for, hvorfor man skal have en Range Rover. Prøv at komme ind i gang. Og når vi nu hopper indenfor i Range Rover her, så er man altså ikke i tvivl om, at det er en lille beskeden bil, vi sidder i. Fordi du sidder jo nærmest med armlæn her, kæmpe armlæn herop, og så sidder du altså som en eller anden majestætisk kongetrone og ejer vejen 110% med den her. Udover at man selvfølgelig er rimelig meget boss, når man kører den her. Men så har den jo alle mulige sjove funktioner, men det, læg mærke til, at det er et stilrent design. Stilrent interiør. Der er ikke noget, der går ind og forstyrrer. Der er mange færre knapper i den her, kontra den gamle Vogue. Og det er blevet lidt mere touch, og det er blevet lidt mere lækkert med tiden. Og masser af plads, også nede i armlænet her. Og så har man jo alle sine terrængående modes hernede, hvor du kan køre bilen op og ned. Og, altså, du får aldrig nogensinde brug for det her, men det er der. Det, du får brug for til gengæld, det du bruger til dagligt også, når du kører bil, det er jo det her Meridian lydanlæg, surround sound anlæg, som lyder helt hjernedødt. Altså det er 1700 watt, der kommer ud af højtaleren. Det er rimelig vanvittigt, fordi godt nok har du en 5.0 op foran, men du kan ikke høre det om bagved. Den er fuldstændig lydløs. Så er det altså godt, du har et meget, meget fint lydanlæg. Ellers så har den jo et meget, meget fint soltag, der også kan åbnes. Og så har du de her lækre, kæmpemæssige lædersæder, som både findes med varme og køl i, og endda massage også. Og jeg synes bare, hele den her følelse, når man får, altså man får en Range Rover, det er bare boss og kongeligt og royalt. Det kan ikke beskrives anderledes i hvert fald. Og plads, altså du føler jo ikke, at du mangler noget plads overhovedet, og det er uanset hvor høj eller stor eller bred du er. Så er det bare en bil for alle det her. Plus at altså pladsmæssigt og rummæssigt, du mangler ikke nogen rum. Der er rum både i dørene, der er to rum i dørene, der er kæmpemæssigt rum i armlænet her. Og om bagved, der er der også mega meget plads. Vi kan lige prøve at gå op og kigge en gang. Prøv at komme med her. Og som I kan se, ja, om på bagsædet, der ligner ikke, at der ikke er plads. Du sidder jo meget, meget afslappet. Der er jo god højde og også god bredde. Og benpladsen hernede, der er jo heller ikke nogen midterkonsol hernede, som det er jo helt fladt, så det er jo nemt at bevæge sig rundt på bagsædet, hvad jeg synes. Udover at der er masser af plads der, så har du også mulighed for at køre lille armlæn ned her,
med to kopholder og et lille rum hernede til kunne være din cigar. Og så ellers har du også lidt komfort hernede, det vil altså sige, at du kan få varme eller køl i bagsæderne også. Og du kan elektronisk kan du styre ryglænet, når det er, den er tændt, kan du styre frem og tilbage her. Og så er der selvfølgelig også klimalæg, plus at du bliver blæst altså for max ud af det her Meridian lydsystem, der sidder lige her. Som jeg også nævnte før, 1700 watt lige ind i skærmen. What's not to like? Men altså, skal vi lige prøve at tage de sidste detaljer og lige gå en tur rundt om bilen, så jeg lige kan se også designmæssigt og størrelsesmæssigt, hvor enorm den her bil er. Lad os lige prøve det. Og for lige at tage de helt sidste detaljer omkring Range Rover Autobiography her, så kan den jo rent faktisk, nu nævnte jeg jo med alle de her smarte modes, den kan jo køre i sand og terræn, og den kan også køre mudder og sten og alt det her. Og hvis du nu møder, kan man sige, en lidt stor vandpyt, jamen så kan du køre op til 900 mm, før der begynder at sive vand ind i bilen. Og det vil jeg ved med, at mere end din folkevogn op. Du er, altså, er du 900 mm ned i vandet i din folkevogn op, så er du sådan set druknet og død. Så det synes jeg er et meget godt selling point for den her. Men altså, når man siger køremæssigt og store biler, det hænger jo ikke rigtig sammen, fordi de har jo ikke rigtig de her samme køreegenskaber. Så lad os sige en Porsche 911. Jamen så er den her jo ikke lige så skarp og lige så, kan man sige, hurtig og nimpet som en Porsche Cayenne for eksempel. Men til gengæld så har du altså en helt anden luksuriøs køreoplevelse i den her kontra en Porsche Cayenne. Og lookmæssigt så er den her jo fra 2013. Men jeg kan sgu ikke rigtig se, at den er fra 2013. Den har meget, meget nutidig design, som mange af de biler fra 2013 ikke har på samme måde. Men altså, for lige at slutte af, så har vi jo bilen til salg. Den er på lager, lidt endnu måske. Og som Jeremy Clarkson plejer at sige, if you want a big luxury SUV, buy a Range Rover. Move on.